Fra England skal vi her hjem igen og til Randers, hvor det i efteråret godt kunne være noget surt at gå til fodbold. Det kunne det, men her i foråret der har 9 kampe i træk uden nederlag ændret stemningen for de hårdt prøvede fans, der nu igen strømmer til Essex Park. Og i går der fik randrusianerne endnu en god oplevelse, da FCK var på besøg. Det er nervepirrende at være Randers-fan i øjeblikket. Kronidernes sæson har været en blandet fornøjelse. Først langt ned, og nu er vi på vej lidt op igen. For nogle af de karnerede Randers-supporter har forårssæsonen dog givet tro på mere. Så vi er da sikre på, at vi vinder 2-1 her. Hvorfor 2-1? Hvorfor skal de score? Vi vil have ren bur. 2-0. På vej mod stadion bliver forventningerne til opgøret mod rækkens nummer 1 dog dæmpet en smule. Det skal nok blive spændende. Vi kan højst sandsynligt skaffe en uafgjort, hvis vi er heldige. I net på Grønsværen er det dog gæsterne fra FCK, som i første omgang er heldige. Den store chance giver optimisme på tribunen, dog ikke hos alle. Her reagerer OV's her, for her reagerer OV's her, for her reagerer OV's her. Hvad er det lige, der står i kampen? 0-0. Og hvad så? Hvor reagerer vi så henne? Her. Vi skaber stemning, kammerat. Stemningen kommer der nok af kort tid efter. Mikkel Bækmans føringsmål bliver kampens eneste. 3 point til Randers, som dermed holder snor i Sønderjyske, og drømmen om at spille SAS-liga-fodbold til næste sæson. Vi vandt, det er det, der er så udsagen. Vi tror på overlevelse, så det er optimisten er i Randers. Store tasker.